Har du glade kunder, og vil du gerne have flere? Vil du ønske, at du kunne klone dine bedste kunder og få dem til at skaffe dig nye kunder? Det er det, jungletrummer.dk handler om. Mit navn er Annette Kær, og jeg brænder for at tilrettelægge og udføre effektive og målbare salgsaktiviteter. Jeg laver en samlet salgsstrategi, som styrker dit brand og eksekverer salget fra en veltilrettelagt platform, så vi sammen kan få din virksomhed til at sætte ind netop der, hvor du får den størst mulige gevinst med de bedste kunder. Det giver dig tid til at koncentrere dig om det, du er bedst til, nemlig til at lede og udvikle din virksomhed. Desuden, når du får mig til at arbejde med dine opgaver, bliver du løbende præsenteret for konkrete effektmålinger af kampagnerne. Det gør du, fordi jeg bruger statistik og analyseværktøjer til at lave kundetilfredshedsundersøgelser og måling af din kundetilstrømning, så du tydeligt kan se, hvor du tjener mest. Du kan finde mig på jungletrummer.dk. Jeg glæder mig til, at du kontakter mig. Tak fordi du kiggede med.